Jeppe, gamle svinger, mand. Vi har haft den fedeste aften i verdenshistorien, mand. Vi har set landskamp. Vi vandt over Norge 2-0. Fantastisk stemning. Alle var her. Fuld gang i den. Efter det valgte jeg at tage på Burger King. Det var fedt. Der var burger, der var fries. Maria var med. Det var pissehyggeligt. Maja var med. Christian og Andreas. Det var fucking hyggeligt, mand. Jeg håber seriøst, du har haft en rigtig fed aften. Og så glæder jeg mig sygt meget til, at du kommer med næste gang, gamle jæs. Hej Jeppe. Ja, men som Emil sagde, det har bare været den pisse fedeste og hyggelige aften. Det har været så grineren og så hyggeligt. Det havde været fucking fedt, hvis du havde været her, og jeg synes faktisk, det er sådan lidt nederen af dig, at du vælger ikke at komme til den her pissehyggelige venneaften. Men altså, det er fair nok, men jeg synes måske, det er lidt nederen af dig. Men det er cool nok. Jeppe. Hvad fanden har du gang i? Din store lort. Du er kraftedeme et nederen menneske. Aldrig har jeg set noget nederen før. Hvad fanden tænker du på, menneskedreng? Du får denne titel som den største lort i verden nogensinde. Aldrig vil du blive tilgivet. Aldrig. Jeppe, nu, vi var lidt flinke og sådan noget, men vi synes faktisk også, at du er et møgsvin. Fuck dig! Fuck ham!